pengene ind i morgen, så stiger gælden med 5.000 per dag fremover. Jeg siger til ham, hvad han har gang i og sådan noget. Vi har aftalt, at jeg skal betale pengene den 1. december. Og så siger han sådan, om det er der ikke noget at gøre ved, det er et problem, siger han så, og så lægger han så røret på. Morten havde ikke en krone og var meget nervøs. Ja, jeg kender de fleste ved, hvem hans venner er og sådan noget, og det er ikke de sjoveste typer at lege med. Så fik han tilbud om at være med til det her, den 24. november, bankrøveri i Ballerup. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle få fat i pengene på nogen anden måde. Så. En kammerat truer sig til godt 100.000 kroner. Udenfor står Morten klar til at overtage pengene med penge. Han får lov at beholde 15.000, og 2 dage efter møder han sin pusher. Siger så til ham, at jeg har 30.000 her, som jeg skylder ham. Så siger han så, at jeg skylder 10 med. Og det siger jeg så, at du skylder jeg 10 med. Ja, fordi du gav mig ikke penge i 24. Og så siger jeg så til ham, at jeg har prøvet at ringe til dig 4 gange eller sådan noget den dag, og du har ikke svaret på telefonen. Og så igen siger han så bare, at det er ikke mit problem, nu skulle jeg have pengene inden et par dage igen. Ellers så var jeg færdig, så ja. Nu var 3.000 kroner blevet til 23.000, og så fik Morten det der i narkomiljøet af en velkendt trussel. Altså jeg blev truet med, at jeg fik klippet 5.000 per led, og der er 1 led, og der er 2 led, og der er 3 led, det vil sige 15.000 per finger. I dag sidder Morten i fængsel, har afsonet 9 måneder af en straf på 1,5 år for røveri, og blev på et tidspunkt tvunget til at flytte fra en anstalt til en anden. Der plejer at være en regel, at du er fredet, når du sidder i fængsel med gæld og sådan noget, men der er bare nogen, der ikke overholder den regel. Der. Om godt 2 måneder bliver Morten prøveløsladt, måske til nye dummebøder. Det bestemmer pusheren. Altså jeg ved ikke, det kan jo godt være, at nogen støtter mig eller andet. Men nu har jeg ikke stået ham jo, så i det mindste, så det kan jo godt være, at han lader mig være. Mortens historie er langt fra enestående for narkohandlere, der har penge til gode, de så ingen noget. De fører nøje regnskab over, hvem der skylder dem penge, og hvor meget de har til gode. Og er man bagud med pengene, så kan det gå helt galt. Hvis du vil have et indblik i en verden, der kører med sine egne livsfarlige spilleregler. Under broen i Odense, et fast mødested i den kriminelle underverden. Her er der stoffer, der er billig øl og splitternye DVD-afspillere. Den normale verden sat ud af kraft. Her gælder narkomiljøets særlige love og regler. Gæld til en pusher af enhver stofmisbrugers mareridt. Så kunne du måske med en røvfylder for at vide, at du har 24 timer til at skaffe penge ind. Eller også tager de en bilstang, og så smækker det i dine fingre. Ja, det gør. Det kan de også finde på at gøre. Ja, hvis det er rigtig slemt, så tager de en boldstang, så smækker de fingre af. Ja, fingre. Det gør de, ja. Her er nogle af dem, man ikke skal skylde penge.